og give et kæmpe, stort bifald til det blå ringhjørne fra Arte Suave i København, Rina Djavan! Så har vi Rita Javert fra Arte Suave på vej i buret. Juniorkamp, 17 år gammel. Ja, der skal vi nok med det samme lige ikke sige, når det er en juniorkamp. Er der forskel på reglementet, han har sagt? Ja, det er der jo. Der er et lidt mere omsomt regelsæt for de her juniorkæmper, for selvfølgelig at passe på dem. Og så er det kortere runder. Så det er jo selvfølgelig for, at de får noget erfaring, men uden at de lider større last end nødvendigt. Sikkerhedstjekket og alt det her, det er jo naturligvis det samme. Alt skal være i orden, og det er, som vi har sagt så mange gange, at det er ikke noget, man går på kompromis med. Der bliver virkelig holdt øje med det, og det er dejligt. Hvordan er juniorscenen i MMA i Danmark? Jamen altså, den er faktisk rigtig, rigtig god. Vi har nogle rigtig dygtige juniorer, både i Odense, som vi ser Ritas modstander lige om lidt, og så Rita Javert her. Så har vi fra Herlev af, har vi Attila Uruk, som faktisk har slået begge de to kæmper, vi får i buret nu her. Til den første fighter hen om buret i aften, Arte Suave, Rita Javert. Og mine damer og herrer, så nu, man skal kunne høre, at I kommer med lokal støtte. Det er nemlig fra Great Danes Fight Club i Odense. Giv en kæmpe stor hånd til Oliver Petersen! Ja, som jeg vil sige, Oliver Petersen her, det er jo nærmest på hjemmebane for Great Danes Odense. Trods for, at vi er middelfart, så er der ufattelig mange for Great Danes, der er her i aften. Men ja, vi har en rigtig, rigtig flot juniorscene i Danmark, og den kamp, vi kommer til at se i aften, bliver også et højt teknisk niveau. Til trods for, at begge kæmper, der kommer i buret nu her, begge kommer fra et nederlag, så er de altså tabt til den samme kæmper. De har begge to tabt på et TKO og et knockout, så de har begge to ligesom noget at løfte sig op fra den seneste kamp, de har været i. Og ganske pudsigt, at de netop har tabt til den samme kæmper. Hvad er det, Javert fra Arte Suave, som du kender så godt? Nick, hvad er det for en type, hvad er han for en kæmper? Jamen altså, jeg vil sige, både Rita Javert og Oliver Petersen er to dygtige strikere. Den første kamp, med damer og herrer, junior featherweight op til 65,8 kilo. Værsgo. Vi kan måske huske, for sidste gang, vi så Oliver Petersen i buret, så havde han altså en rigtig god tight clinch, rigtig dygtig stående. Og det samme har vi faktisk set for Rita Javert, så jeg er ret sikker på, at vi kommer til at se noget rigtig dygtig striking her fra start af. Så er vi altså i gang her, første omgang. Takedown her, Rita Javert. Så han passer på hovedet her. Oliver, der prøver at gå efter en guillotine. Kommer Oliver op på den ene, men får altså taget ryggen her, Rita. Så han prøver at se, om han kan få hoften ud til højre for at undgå at få taget ryggen helt. Rita får lukket body triangle her. Så skal Oliver altså arbejde for ikke at blive submittet nu her. Han ligger meget åben til den her rear naked choke, som vi har set mange gange. Men altså flot arbejde af Arte Suave-kæmperen, der her hele tiden prøver at arbejde sin hånd ind for at få den under hand på Oliver og kunne arbejde den her rear naked choke ind. Han er ikke helt overstået, men det gav lidt luft. Det handler hele tiden om at handfighte for Oliver, og se om han kan få brudt grebet her mellem Ritas ben, så han kommer ud af den her body triangle. Og så er det med at huske på, at i de her juniorkampe, så er det uden slag på gulvet. Det er også derfor, vi endnu ikke har set Rita slå Oliver. Det er jo simpelthen fordi, når vi når på gulvet, så er det rent grappling.
Der får Oliver Petersen altså kommet ud af den her bodylock. Flot teknisk niveau af begge kæmper, og Ritter bliver ved med at arbejde sin kontrol tilbage for rygkontrollen og bodylocken en gang til. Går der vel 45 sekunder her tilbage i første omgang. Han kæmper med det, Oliver. Det må man sige. Han forsvarer det rigtig, rigtig flot. Bliver ved med hele tiden at tro på, at han kan komme ud af den her position. Prøver at bryde grebet. Forsvarer hagen. Handfighter. Fjerne Ritters hænder, når han prøver at trække dem under. Små 20 sekunder tilbage igen. Bliver der strutte ud her. 10 sekunder. Ja, det blev ikke den omgang, som Oliver Petersen havde håbet på. Han starter ellers omgangen meget godt med lige at connecte den 3 gange, inden han bliver taget ned. Ja, man kan sige, at han lægger rigtig, rigtig godt pres frem. Og får faktisk for presset Ritter hele vejen op ad buret, før at den bliver vendt. Og så får Ritter skudt ind på en dobbeltlægger, og lykkes faktisk med nødtagen i starten. Vi kan se her, hvordan han stille og roligt presser frem. Det er også et ramp på vej derind. Men der bliver de altså vendt der i klinsen. Og så skyder han med det samme ned på dobbeltlægen. Og lykkes faktisk med at få Oliver ned. Og så er vi ellers på gulvet i den resterende del af runden. Og det er nok ikke dernede, Oliver Petersen skal kæmpe sin kamp, vel? Altså, hvad skal han gøre for ikke at lande dernede? Altså, han skal jo selvfølgelig prøve at se, om han kan undgå måske at komme så kraftigt fremad, for ikke at give plads til, at Rita kan lukke afstanden. Der er ingen tvivl om, at jeg vil umiddelbart tro, at Oliver er bedre stående end Rita, men Rita har også god striking, han har god rækkevidde, han har lange arme, han er høj, men der er en tydelig gameplan om at få Oliver på gulvet, og så kontrollere den derfra. Begge lejere, kan man sige, og jeg synes egentlig også, at begge kæmper, de virker meget roligt derude. Der er ikke brugt super mange kræfter på den her, det er på unge drenge, der er i god form, så må ikke de her masserne lige til din gas i anden omgang. Og den får de lov til at komme i gang med nu, altså anden omgang. Flot dobbeltkick her af Ritter Javad. Der rammer han godt, Oliver Petersen. Det gør han, og det er altså den her striking, vi snakker om. Ritter bliver også ramt på vej ind her. Presser ham helt op ad buret. Skal han passe på hovedet her? Ritter prøver igen at se, om han kan få den her nødtagning. Lægger et godt pres op på buret på Oliver Petersen. Men altså, det ser ud som om, at hovedet er fanget her. Kommer Ritter om på ryggen, han får hovedet ud. Løfter Oliver op, og så kommer nødtagning igen. Nå, næsten. Det gør den ikke. Oliver forsvarer rigtig fint. Men altså, som vi snakkede om fra starten, et højt, flot teknisk niveau. Begge kæmper, de er kun 17 år gamle. Og tilsammen har de måske 5 kampe nu, så en rigtig, rigtig flot fremtid for dansk junior MMA. Tydeligt at se, at Ritter helt gerne vil have den her kamp på jorden igen, men altså Oliver Petersen bliver ved med at forsvare rigtig, rigtig flot. Kavler Ritter til ryggen her, men skal passe på, at han ikke bliver rystet af, så han rører ud over Oliver Petersen. Går der vel 1 minut tilbage her i anden omgang.
Begynder at prøve at forsvare ved at rejse op her. Oliver Petersen ser, om han kan ryste Rita af sin ryg, i stedet for at fjerne foden. Så prøver ligesom at se, om han kan ryste sig af. 45 sekunder, det kan blive nogle lange nogle. Så er vi altså om på ryggen igen. Hele tiden handfighter Oliver Petersen for at prøve at se, om han kan få ryggen i gulvet. På den måde komme ud af rygkontrollen. Hvordan, den er jo svær at score, den her, Nick, men man må sige, at det er Artur Arvefighteren, der ligesom har initiativet, kan man sige. Ikke? Jo, det er ham, der ligesom prøver at sætte pæsen på, hvor kampen skal hen, og ender også i den position, selvom han ikke får hverken sat submission særligt dybt ind, eller på den måde får fuldført angrebene, som han gerne vil, så er det ham, der ligesom kører den hjem. Og der var tiden for anden omgang. Og så er vi altså færdige med den her første junikamp. Det er jo som sagt kun to runder af 3 minutter. Stor respekt mellem begge kæmper. Et par højdepunkter fra kampen, og det var jo helt klart, at de har været der prøvede at skabe kampen, men også Oliver Petersen fra Great Dane, som jo forsvarer sig godt, og så er det jo altså et spørgsmål om, hvordan dommerne scorer denne her, i forhold til, hvad det er, de sætter pris på. Den afgørelse, der måtte komme ud af det her, den er... jeg skal i hvert fald ikke komme og klog på, hvad vej den går. Der er et eller andet ved dommersedlerne, der lige skal forklares helt præcist for vores ring announcer. Her er så nået den første kamp, som var en juniorkamp, og derfor kun går 2 omgange til vejs ende. Og det blev med dommersimmerne i fælles forhør, vil jeg sige, unanimous decision, til det blå hjørne, damer og herrer, fra aktuale, Rita Jarvan! Fra starten af at gå ind og tage ham ned med det samme? Planen var helt godt at tage ham ned. Da jeg har haft en hjernerystelse til min kamp, til min træning, så var det selvfølgelig bare at tage ham ned og være på gulvet, ikke? Var du overrasket over, hvor god Oliver var i forhold til at defende din backkontrol? Ja, jeg synes, han var meget god. Det er helt klart den hårdeste kamp, jeg har haft. Så, ja. Det var en flot teknisk kamp. Tillykke med sejren. Det er det, Javette, alle sammen med første sejr i aften.